Men pas nu på, når I går henad, for det er noget frygteligt noget at gå og falde i og sådan noget. Altså, i vores sjak er vi cirka 20 mænd. Du snakker ikke med dem hele tiden. Altså, så ses vi lige til kaffepause ind imellem og sådan noget. Ellers så er det godt lige, når vi går forbi hinanden, når vi roer efter hinanden og sådan lidt. Hvis ikke vi har en sjov dag, så er det fandme kedeligt. Fordi så får du ikke lavet noget. Der skal være lidt sådan at gå og skubbe til folk og sådan noget. Det er ski. Det er det, der holder os i gang. Det er det, for hvis vi går og suger alle sammen, så bliver det ikke sådan noget. Får du noget at spise, Jørgen? Er slækpind igen? Håndværket i det hele taget, det er det samme, der går igen og igen hele tiden. Og hver gang i de sidste 15-20 år, er der kommet noget nyt op fra, ja, nu skal vi prøve det, og det, og det. At du kan ikke lave om på en værftarbejde, det kan ikke lade sig gøre. Det vi får her, der får vi for eksempel, så får vi sådan en bund der. Og så samler vi den. Det er to paneler, der bliver lagt ud, så bliver de så svejst sammen på midten der. Så kommer selve toppen, der sætter ovenpå. Den kommer som en færdig en, når det bliver hejst af over der. Alting kører stort set på erfaring her. Man ved lige nøjagtigt, det er det samme også, når vi render ind og svejser hjemme. Vi ved lige, hvor der skal svejses og hvordan det skal svejses. Det er bare noget, der sætter på rygregne. Altså. Det er ikke noget, hvor der gør vi så det. Når der kommer nye folk, så forsøger vi så at hjælpe dem godt i gang, så de ved det. Og der går så nogle måneders time med lige at finde ud af, hvordan det overlæs. Det viser svært at få til noget nyt. Fordi vi kommer ind og siger til hende, nu skal vi prøve. Nej, nej, for fanden det har vi gjort de sidste 20 år, vi gjort sådan det. Det kan vi ikke lave om på. Så der dør altså en masse ting, når det lukker det hele, det gør der. Fordi selvom de starter en ny virksomhed, jeg var nu, men det er altså ikke noget med et værft at gøre. Altså værft, det er store, tunge ting og store skive, vi har bygget alt det. Det er det, der gør hele værftet. Så det dør ud det hele. Ja, altså vi mister jo et af verdens største skift, altså. Det vi gør. Og så hele den kultur, der har været herude, altså, den dør simpelthen ud. Vi får ros for alt, hvad vi har bygget af skive efterhånden. De fleste af mennesker, de gør, hvad de kan i hvert fald. Det er min mening om tingene i hvert fald, at de gør stort set. Vi forsøger at lave så gode produkter som overhovedet muligt. Og det er vi, der oplever ros for både det ene og det andet sted. Vi laver noget rigtig godt arbejde herude. Vi laver verdens bedste skive. Alt det andet, de laver i udlandet, det er ikke nær på højde med noget af det, vi laver. Der findes ikke en kvalitet, der er på højde med lønneværftet. Det findes ikke i hele verden. Men det kan vi ikke leve af. Hvis du går tilbage, jamen folk kan hele tiden huske, hvad de har lavet. Så jeg har det sådan selv, jeg vil gerne lave et stykke arbejde i orden. Og det må være det, der er meningen med det, når vi har påtaget os et job, så må det være for, at vi laver tingene, som de skal bruges og kan bruges til noget. Ikke? Fordi der kan ikke være mig ved at gå hjem en dag og sige, at det var da noget lort, det fik lavet i dag. Men jeg synes, det er det, der holder liv i tingene, det er, hvis vi kan gå og have det sjovt sammen. Og så passe vores arbejde ved siden af.